så vil vi forene os i bøn. Og vi vil takke dig for, Herre, at du er den, som kommer til os for at give os liv og overflod. Og vi beder om, Herre, at alle dine gaver må blive modtaget af os med et åbent hjerte og et modtageligt sind. Vi beder for det ord, vi skal lytte til nu, at det må ved din hellige ånd komme ind i os og smelte sammen med os og blive til frelse og velsignelse, fred og håb for os. Amen. Og så er det jo, som der står deroppe på den flotte tavle, 20. søndag efter Trinitatis, jeg tror det er side 1275 deromkring, teksten står i første tekstrække, Matthæus 22, 1-14. Og her i Matthæus 22, 1-14 står der sådan. Jesus tog til orde og talte igen til dem i lignelser. Himmeriget ligner en konge, der holdt sin søns bryllup. Han sendte sine tjenere ud for at kalde de indbudte til brylluppet, men de ville ikke komme. Så sendte han nogle andre tjenere ud, der skulle sige til de indbudte, nu er der dækket op til fest, mine okser og fedekalve er slagtet, og alt er rede. Kom til brylluppet. Men det tog de sig ikke af og gik, en til sin mark, en anden til sin forretning, og andre igen greb hans tjenere og mishandlede dem og slog dem ihjel. Men kongen blev vred og sendte sine hære ud og dræbte disse mordere og brændte deres by. Så sagde han til sine tjenere, bryllupsfesten er forberedt, men de indbudte var ikke værdige. Gå derfor helt ud, hvor vejene ender, og indbyd hvem som helst I finder til brylluppet. Og disse tjenere gik ud på vejene og samlede alle, som de fandt, både under og gode, og bryllupssalen blev fuld af gæster. Men da kongen kom ind for at hilse på sine gæster, fik han der øje på en, der ikke havde bryllupsklæder på. Han spurgte ham, min ven, hvordan er du kommet ind uden bryllupsklæder? Men han tav. Da sagde kongen til sine tjenere, bind hænder og fødder på ham, og kast ham ud i mørket udenfor. Der skal der være gråd og tænderskæren. Ti mange er kaldet, men få er udvalgt. Amen. Ordet bryllup forbinder vi med noget lyst og dejligt. Vi tænker på fest, på glæde, på farver, på opløftet stemning og meget mere i samme kategori. Når Jesus skal beskrive himmeriget i et sprog, vi kan forstå, sammenligner han det med et bryllup. Han ønsker, at det, der har med Guds rige at gøre, skal fremstå for os under glædens og festlighedens foretegn. Kongen i lignelsen er Gud. Sønnen er Jesus selv. Tilsyneladende leder vi forgæves efter en brud. Hun er i hvert fald ikke nævnt med det ord i beretningen. Men hun er i allerhøjeste grad til stede. Men på en sådan måde, at dette bryllup skiller sig ud fra alle andre, ja, er ganske enestående. Ved et almindeligt bryllup er de indbudte brudeparrets gæster. Men sådan er det ikke her. Ved dette bryllup har hver eneste af de tilstedeværende en langt mere afgørende og betydningsfuld
position. Kongens gæster er nemlig alle som en brud til brudgommen Jesus. De indbudte er altså mere end velkomne til festen. Ingen er blevet indbudt, fordi brudgommens far føler sig forpligtet til det af forskellige grunde, eller fordi han skal tage bestemte familiehensyn eller andet i den retning. Alle er indbudt, fordi de er elskede. De er hver og en Jesu særligt elskede. Sådan er det i Jesu Kristi rige. Der er man elsket, som man er, af selveste himlens kongesøn. Han kan have millionvis, ja, milliardvis af brude. Og det er også, hvad han ønsker at have. I Jesajas 62 har vi en profeti om den frelser, Gud i tidens fylde ville sende til vor jord. Og med Jesu komme kan det lyde sådan til Israel i Jesajas 62, 4 og 5. Du skal kaldes elsket, for Herren elsker dig, som en brudgom fryder sig over sin brud, fryder din Gud sig over dig. Derfor er det så godt at være med ved kongesøndens bryllup, for der er der en, der fryder sig over dig. Og det er kongesønnen selv. Han tåler ikke bare din tilstedeværelse som en, han ikke rigtig kunne komme uden om at skulle have med. Nej, han fryder sig over dig som sin højt elskede brud. Man kan næsten ikke tro sine egne øjne, når man læser sådanne ord i skriften. Jeg kender måske ikke lige alle navnene på jer her i forsamlingen, og så alligevel gør jeg det på en måde. For der er ingen til stede her, der ikke bærer navnet elsket. Vi har det jo i Johannes 3:16, til således elskede Gud verden. Tænk engang, som et Guds barn er du elsket af selveste Gud. Ja, mere end det. Du er en fryd for himlens kongesøn. Sådan taler evangeliets ord, og hans kærlighed til dig er aldrig svingende eller ustabil. Den bliver heller aldrig kold. Han udviser den samme frydefulde kærlighed til dig dag efter dag, år efter år. Du kan undrende spørge, hvordan han er i stand til det. Du ser på din egen skrøbelighed, dine egne fejl og mangler og dine utallige svigt. Kan jeg være værd at elske for Jesus, spørger du. Og det kan nok være betimeligt at grunde lidt over dette spørgsmål. Ikke mindst, fordi teksten til i dag selv taler om et værdighedskriterium for at kunne være med til bryllupsfesten. Kongen siger jo om nogle i vers 8, bryllupsfesten er forberedt, men de indbudte var ikke værdige. Hvad er det for en værdighed, der spørges efter som adgangstegn til brylluppet?
Det er en bestemt klædedragt. Vi hører nemlig om, at der var en, der var kommet ind i festsalen uden bryllupsklæder på. Han ville opleve festens brus. Han ville mærke den gode stemning på sin egen krop. Han ville iagttage de mange festklædte og glade mennesker. Men han ville gøre det alt sammen som tilskuer. Ikke som deltager. Han var godt nok indenfor. Og så alligevel var han udenfor. Tænk at være med, og så alligevel ikke være det. Du som lytter nu, du er vel mere. Du er vel mere end blot en tilskuer. Eller gemmer du den egentlige facade om dig, den egentlige virkelighed om dig bag en kristelig facade. En facade, der skjuler den sandhed om dig, at du står uden for den frelsende tro, selvom du foregiver at være indenfor, og at alle andre regner med, at det også er sådan, det forholder sig om dig. Hvad var det, manden i lignelsen manglede i værdighed? Apostlen Johannes har i sit evangelium en meget kort udgave af lignelsen om kongesøndens bryllup. Hos ham er det ikke en lignelse, men en smertelig konstatering af de fleste jøders reaktion på frelserens komme. Han siger, han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. I Romerbrevets 10. kapitel møder vi apostlen Paulus i dyb sorg over sine jødiske landsmænd. Han siger om dem, de har nidkærhed for Gud, men uden forstand. De kender jo ikke Guds retfærdighed, men søger at hævde deres egen. Den, der vil hævde sig over for Gud med noget af sit eget, er den, der bibelsk set mangler værdighed. Det lyder som den omvendte verden. For normalt er det jo netop ved at kunne fremhæve sine egne kvaliteter, at man tilkendes værdighed. Hun er noget værd, for hun kan det og det, og hun gør det og det. Men når vi taler om himmeriges bryllupsfest, så ser sagen ganske anderledes ud. Hvad er det, der kendetegner en sand kristen, en af dem, der har fået plads ved himmeriges bryllupsbord? Er det, at han søger at hævde sin egen retfærdighed, at han pukker på sin nidkærhed over for Gud og de resultater, som hans åndelige liv har ført med sig? Nej, det er noget helt andet, der kendetegner ham. Og det er hans store utilfredshed med sig selv. Han er bedrøvet over sine synder. Han skammer sig over dem. Han er knuget over, at det står så dårligt til med ham,
som det gør. Han forstår profeten Esajas, når han fælder dommen over sig selv med ordene, som vi kan læse om det i det 6. kapitel i hans bog. Ved mig, det er ude med mig, for jeg er en mand med urene læber. Han kan helt følge tolleren i templet, når han billedligt talt giver sig selv dødstødet ved at slå sig selv for brystet og ikke kan andet end ud af hjertets dybe nød be. Gud, vær mig synder nådig. Det, der kendetegnede både Esajas og tolleren i templet, var, at de så at sige billedligt talt ikke havde nok i deres egne klæder. Esajas siger selv meget rammende om vor egen retfærdighed over for Gud i sin bog kapitel 64. Al vor retfærdighed blev som snavset tøj. Når det tøj, vi går med, bliver snavset, så finder vi noget renvasket i vores garderobe og tager det på. Det kan vi gøre med det tøj, der er lavet af forskelligt materiale. Men vores egen snavsede retfærdighedsklædning, den skifter vi ikke bare sådan ud. Det lader sig ikke gøre. Den klæber ved os og gør os fortabte over for Gud. Jeremias har en stærk billedtale om det, når han i sin bog, det 13. kapitel, siger, hvis Nubieren, altså den farvede mand fra et område syd for Egypten, hvis Nubieren kunne skifte sin hud og panteren sine pletter, kunne I også handle godt i ondskabens lærlinge. Der er noget, det ikke står til os selv at forandre. Hvor mange anstrengelser vi så end gør os. Da Jesus kom her til jorden, kom han til mennesker, der alle som en i billedlig forstand går med snavsede klæder, og for at blive i Jeremias' sprog, befinder sig i ondskabens lærlingeskole. Men de fleste mennesker i sit eget folk kunne Jesus ikke bringe til erkendelse af, at det var sådan virkeligheden var om dem. Derfor fortsatte de med at hævde deres egen retfærdighed og viste ligegyldighed eller direkte fjendtlighed over for evangeliets budskab. De var kun interesserede i et Guds rige, som man skal præstere sig ind i på en eller anden måde. Et sådant Guds rige er et fata morgana. Det findes ikke. Vi har nok i vores egne klæder. Det var holdningen. I lignelsen læser vi de forfærdelige og dybt bedrøvelige ord. De ville ikke komme. De tog sig ikke af indbydelsen. Og ikke bare den passive modstand i form af ligegyldighed blev indbyderne mødt med. Nogle af de indbudte gik til angreb
på kongens tjenere, mishandlede dem og slog dem ihjel. Vi er desværre også i vor tid alt for godt bekendt med en afvisende holdning over for evangeliet. Hvad skal vi dog med syndernes forladelse? Hvad skal vi med frelsens klædedragt, hvor egen garderobe buner af tøj? Skulle det ikke være tilstrækkeligt? Er vi ikke stort set gode nok, sådan som vi er? Det er vel, når vi kommer ind til kernen, den fremherskende holdning med nuancer i vort land. Og de fleste ved ikke, at de med denne katastrofalt fejlagtige selvvurdering styrter sig selv i evig ulykke. Jesus slutter jo lignelsen af med nogle grufulde ord, som det næsten ikke er til at bære at høre på. Især fordi så snart vi hører dem, så kommer der et stort persongalleri frem for vort indre blik. De mange vi kender, også nære familiemedlemmer, som står uden for frelsens liv i Jesus. Jesus slutter af på denne måde. Bind hænder og fødder på ham og kast ham ud i mørket udenfor. Der skal der være gråd og tænderskæren. Disse ord er i første omgang sagt om ham, der blot i det ydre, uden bryllupsklæder, tog imod indbydelsen og hyklede en tro og gik ind i bryllupssalen. Men ordenes indhold gælder alle, der har sagt nej til indbydelsen til Guds rige. Mange skal desværre, og dybt ulykkeligt er det, at måtte sige det. Smage helvedes ild i evighedernes evigheder, borte fra Gud for altid. Ikke fordi de ikke var elsket, men alene på grund af deres afvisning af evangeliets ord. Ingen vil på dommens dag have noget at kunne undskylde sig med, for alle er inviteret med til kongesønnens bryllup. Der siges jo videre i vers 9, gå helt ud, hvor vejene ender, og indbyd hvem som helst I finder til brylluppet. Hvem som helst. Hvor er disse tre ord for underlige at lytte til? Hvem som helst, så er du og jeg også indbefattet. Der kan være mennesker, også i dag, der føler, at de befinder sig helt derude, hvor vejene ender. Så langt borte. Så langt måske ude i uføret, at de tænker, at de ikke kan nås af Gud, ja, at han ikke skænker dem så meget, så
som en tanke. Selv ved en gudstjeneste som denne, kan det tænkes, at en eller anden måske sidder og i sit indre føler og dømmer sig selv til at være derude, hvor vejene ender. Er du her i dag? Skammelige hændelser, fejldispositioner med alvorlige følger, forspildte og ødelagte muligheder, ord og gerninger, der kvæstede andre menneskers liv, eller hvad det nu kan være, der kan få en helt derud, hvor vejene ender. Men også derud når Guds sendebud med evangeliet. Kom med ind. Der er plads til dig. Du er indbudt til bryllup i himlen. Og du må komme, som du er, med alle de tunge byrder, du måtte have at slæbe rundt med. Der står i lignelsen de glædelige ord, at bryllupssalen blev fuld af gæster. Hvem var de dengang? Hvad kendetegnede dem? Og hvad er det, der kendetegner dem, der også i dag siger ja til indbydelsen? De er kendetegnet ved, at de ikke har noget at komme med over for Gud, andet end deres snavsede klæder. I Zakarias' bog i det gamle testamente hører vi om en ypperste præst ved navn Josva. Han stod foran Herrens engel, som der står, i snavsede klæder, og med Satan stående ved siden af med anklagende ord. Kapitel 3 i Zakarias' bog. Intet kunne Josva stille op over for anklagerne. Men så sker der noget aldeles vidunderligt. Der står nemlig, at Herrens engel tager til orde og siger, tag de snavsede klæder af ham. Og til Josva siger han, se, jeg fjerner din skyld fra dig og giver dig festklæder på. Der er kun én, der kan fjerne skyld fra et menneske, og det er Jesus. Og det er Jesus, der står frem her i skikkelse af Herrens engel. Men det er alt for omfattende at komme ind på det. Men når englen kan sige, jeg tager din skyld fra dig, så ved vi, at det er Jesus selv, der taler, længe før han kom på jorden som menneske. Vi ser her i Herrens engels ord, at der i evangeliet er to aspekter. Det første er det, der bliver fjernet. Vores skyld. Der ligger en befrielse af umådelige dimensioner i det. Ved evangeliet står jeg for Gud uden skyld. Smag lidt på denne sandhed. Du står for selveste Gud uden skyld.
Du kan ikke længere anklages. Du kan ikke længere dømmes for noget som helst af dit eget. Men evangeliet ikke bare fjerner noget fra dig. Det andet aspekt i evangeliet er det, som det giver dig. Jeg giver dig festklæder på, siger Jesus. Ved troen på ham ser han dig med bryllupsklæder på. Han ser dig iklædt den dragt, som det har kostet ham selv så dyrt at vinde til dig. I denne dragt, vi kunne med fuld ret kalde den for Kristi frelsesdragt, består du for Gud. I denne dragt lever du med Gud, og du lever godt med ham. Denne dragt forkynder, at alle dine synder er dig forladt i kraft af det offer, Jesus har bragt for dig, da han betalte for dine synder ved at dø med dem på korset i dit sted. Al vor retfærdighed blev som snavset tøj, hørte vi før citeret fra Esajas' bog. Men evangeliet giver os en ny retfærdighed i kraft af de klæder, Jesus selv skænker os. Klæder, der er vundet til os ved hans blod. I en sang skrevet tilbage i 1700-tallet lyder det sådan til at begynde med: min æresdragt, mit bryllupsgrød, mit hjertes pryd alene, hvormed jeg vil bestå for Gud, er Kristi blod det rene. Og længere fremme i Sinsendorfs salme lyder det sådan: så vil jeg ej stå frem for ham i mine egne klæder. Nej, et Guds barn priser sig lykkelig over evangeliets skræddersyede tøj og vil ikke vide af andet end det til frelse. Jesus er den store skræddermester. Denne her dragt, jeg har på, som vil i dag koster en 15-18.000, hvis man skulle købe den som ny nu. Der har siddet nogle skrædder, faktisk det samme skrædderfirma, som prins Henrik brugte. Og jeg ved ikke, hvor mange tusind sten, der er i den. Og så er det her jo ikke andet end Pinocchio-kugle sammenlignet med den skræddersyede dragt, som Jesus, som den store syer og skrædder, har forskaffet dig. Iklædt denne fuldkomne dragt skal du engang gå ind i himlens bryllupssal til den evige jubel og glæde. For Jesus har syet en fuldendt dragt til dig ved sin stedfortrædende offerdød for dig på korset. Og så til dig, der måtte sidde her og endnu ikke har fået bryllupsklædningen på. Til dig siger Jesus:
med ordene fra vers 4. Nu er der dækket op til fest. Mine okser og fedekalve er slagtet, og alt er rede. Kom til brylluppet. Der er dækket op til fest for dig. Der er slagtet både okser og fedekalve for dig. Du skal få lov at spise godt og fedt fra nådens og tilgivelsens veldækkede bord. Alt er rede. Gud er den gæstfrie vært, der med stort og favnende hjerte kalder dig til sig for at give dig del i sit riges herligheder. Kommer du? Kommer du? Skal denne dag blive dagen, hvor du sammen med et andet ord fra profeten Esajas kan sige, som der står i hans bog kapitel 61. Jeg fryder mig over Herren. Min sjæl jubler over min Gud, for han har klædt mig i frelsens klæder og hyldet mig i retfærdighedens kappe. Gud træder frem, så at sige, som en kammertjener, og står selv for iklædningen af frelsesdragten. Lad ham i dag, så at sige, som din personlige kammertjener, klæde dig i frelsens klæder og hylde dig i retfærdighedens kappe. Så har du din plads til evig tid i den himmelske bryllupssal. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Herre, vi takker dig for den frelsens klædedragt, som du ved dit blod så dyrt har vundet til os. Og ikke bare har du vundet denne klædedragt til os, men du kommer også selv og iklæder os den. Tak, at du gør frelsens gerning i og med os fra første begyndelse og helt til den er fuldendt. Tak, Herre, at sådan taler evangeliets ord. Og vil du give os, Herre, at vi med hele vor person må sænke os ned i disse dybe ord og finde fred og glæde, frelse og håb i dem til evig salighed. Herre, vi beder dig om, at dit ord stadig må nå ud, også ud der, hvor vejene ender, hvor disse veje så ender rundt omkring i verden, så evangeliet må nå endnu flere. Og så beder vi om, Herre, at der må være hjerter, der tager imod budskabet til frelse og evigt liv. Og vi beder for de mange, Herre, som står afvisende og fjendtligt indstillet til dig og dit ord. Herre, nedbryd al denne dårskab hos mennesker. Lad barriererne falde, Herre, så du kan få adgang og indgang i hjerterne. Herre, vi beder om, at du vil lade en mægtig vækkelse
gå ud over hele verden. At dit rige må komme i en grad, som ingen af os har været vidner til i hele vort livsløb. Så millioner og atter millioner strømmer ind i dit rige, inden det bliver evigt for sent, når bryllupssalen er lukket for sidste gang. Herre, må det ske ved din nåde. Og Herre, du ved, hvem vi hver især tænker på. Vi har familie og venner, arbejdskolleger, naboer og mange andre, som ikke er med på vejen. Herre, lad dem se, at alt er reddet. Lad dem få ild under fødderne, så de kommer til brylluppet og er med i festen sammen med os til evig salighed. Så beder vi dig om, Herre, at du også vil være med menigheden her. At du vil velsigne hver enkelt, der kommer her. Og giv os, Herre, at alle må leve godt med dig. Vi beder også for vores to venskabsmenigheder og alle, der kommer der. At du vil være dem nær, hver især, og pleje hver enkelts liv, så vi sammen med dem engang kan mødes i den himmelske bryllupssal. Vi beder også for dronning Margrethe og hele hendes hus. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et liv i troen på dig, den evige salighed. Amen. Og lad os rejse os og med apostlen ønske for hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.